Nå, Basse, så bliver det en sejr her. Så bliver det min tur. Ja, hvordan har du det? Jeg har det utroligt. Jeg har det fantastisk. Jeg er så inderlig, altså, jeg er så glad. Det er ubeskriveligt, altså. Det er utroligt. Jeg har det så vildt. Det lyder overfladisk, gør det ikke? Jo. Jo, men det er fordi, der ikke er nogen ord, der kan beskrive det godt nok. Succes, eufori, men det lyder også færdigt, ikke? Kæft, det er dejligt, altså. Men er det en stor overraskelse, at du vandt? Det er en kæmpe... Jeg havde overhovedet ikke i min vildeste fantasi troet, at jeg kunne vinde det danske melodikrum. Men jeg havde åbenbart den bedste sang. Og tak for, at Danmark er god til at høre melodier. Det er de gode til. Nu skal du så forsvare de danske farver i København i hvert fald. Hvordan tror du, det går? Jeg tror, det kommer til at gå dejligt. Jeg vil... De syge ud. Jeg tror, det kommer til at gå fremragende, altså. Jeg vil gøre mit bedste for, at... Vi skal holde... Det vigtigste her er, vi holder sammen. Vi er sammen om det her. Det er ikke mig, der stiller op til det europæiske. Det er ikke Basim, der stiller op til det europæiske. Det er Danmark. Det er os alle sammen. Det er øst, vest, nord, syd. Det er Bornholm. Det er alle øerne. Det er... Prøv at høre. Vi er sammen om det her, altså. Vi er virkelig sammen om det her.